Hej, velkommen til Rov i Efterskolen. Jeg hedder Silas. Og jeg hedder Simon. Og vi vil gerne vise dig lidt, at vi nu kan opleve her på Rov i Efterskolen. Vi har 5 værnsjørne. Og for at servere, så find os på Facebook eller ind på vores hjemmeside. Vi ses.